Yay, dygtig! Wow! Sej! Dygtig! Slalom! Dygtig! Ja, var du næsten sej! Slalom! Ja, dygtig! Rundt! Slalom! Ja, var du sej til det! Wow! Dygtig! Slalom! Ja, dygtig! Wow! Dygtig! Sej pige! Kom! Slalom! Ja, dygtig! Rundt! Slalom! Slalom! Ja, så sej du er! Dygtig! Okay, rundt! Slalom! Slalom! Ja, dygtig! Rundt. Slalom! Slalom! Dygtig! Super! Ja, hvor var du sej! Dygtig! Slalom! Ja, dygtig! Sej du er! Tak! Tak! Kom! En kar! Tak! Ja, dygtig! Rundt! Slalom! Ja, dygtig! Dygtig pige! Tak! Tak! Kommer der? Tak! Ja, dygtig! Rundt! Slalom! Dygtig! Super! Yay! Sej du er! Fremad! Frem! Frem! Videre! Frem! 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 Ja, dygtig! Wow. Fremad! Frem! Videre! Frem! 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 Fremad! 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 Du glemte den sidste! Ja.